Og derfor så har vi faktisk også været lidt rundt i dag på lejren for at tage temperaturen forskellige steder. Så det vi har oplevet i dag vidner også om, at vi gerne ønsker at bryde den ramme, der er. At vi ikke nødvendigvis skal opretholde de aktiviteter, vi laver, men at det ligesom er Gud, der må så noget i os, og det må opstå ud for de mennesker, vi er, og de talenter, vi har. Altså den nye generation, de oplever ikke de her skel mellem forskellige kirker på samme måde som ældre måske gør, som har været med til at etablere det i sin tid og kender de oprindelige årsager til forskellige kirkesamfund. Oplever en stor længsel i det, at man kan være sammen på tværs i kirken, og noget vision om, at man måske på sigt kan have en stor tværkirkelig menighed i Roskilde. Og måske også den vej nemmere at kunne møde mennesker, at de ser, at kirken er rummelig. Kom, linje! Linje! Det kunne være rigtig spændende at lave nogle sådan rigtig store arrangementer ude i det her Musical Valley her. Her er der nogen, der bygger måske en ny kirkesal eller teatersaler. Saler op, som man kunne bruge til rigtig mange spændende ting også inden for kirken. Velkommen til jer to, og vi er rigtig glade for, at I vil komme her i aftenshowet. Og Janus, lad mig starte med dig. Ja. Jeg tror, at vi som kirke og som fællesskab, hvis vi står sammen og vi danner et stærkt og solidt fællesskab, kan nå langt. Der er det jo så, at jeg får lyst til at spørge dig, fordi vi kan jo godt høre, at du har noget på hjertet. Vi skal nå ud til de kulturer, som der er rundt omkring os, i stedet for at prøve at danne vores egen, for ligesom at kunne få dem med ind i vores kultur. Men for at de ligesom er åbne over for det, så bliver vi ligesom nødt til at nå dem, hvor de er. Hvordan kan man styrke relationerne i sådan for eksempel vores kirke med så mange generationer, som du selv snakkede om? Det allernemmeste, hvis man sådan sagde, nu skal vi virkelig styrke relationerne, det var simpelthen at lægge 25 kilo dynamit under kirken, og så springe i luften. Fordi så vil man hurtigt finde ud af, hvad for nogle relationer var der, og hvad for nogle var bæredygtige. Men det gør vi jo ikke. Det gør vi jo ikke. Men jeg tror, man skal prøve at tænke mere på, når vi samles, og det vi samles om, at det har egentlig ikke noget med bygningen at gøre. Selvfølgelig er bygningen en praktisk ramme, men alt for mange steder ser man, at det er bygningen, der bliver hellig. Det er det jo ikke. Det er jo de mennesker, der er der. Og derfor tror jeg, at det er vigtigt, at man nogle gange toner det med kirkebygningen, også som Janus var inde at sige. Altså, det handler ikke så meget om kirken, men det handler om fællesskabet. Hvis vi bliver lidt i den tanke, og så siger, det er ikke bygningerne, det er menneskerne imellem, så snakker vi jo om, ligesom det ønske, vi har haft om, at alle generationer skulle være en del af den her menighedslejr. Hvad kan man gøre for at styrke relationerne, ikke kun imellem de voksne og teenagerne, men altså imellem alle generationer i sådan en kirke? Har du et bud på det? Jeg tror, det vigtigste, det er jo, også som jeg var inde på i undervisningen, at man anerkender, at der er mange generationer, der er mange forskellige behov, og så prøver at tilgodese nogle af behovene. Men også sådan, så at alle ser, at de andre er der også, og de har altså også et behov, og de er lige så vigtige for fællesskabet, som jeg er for fællesskabet. Så det tror jeg, hvis man kan begynde at se det, så får man også en fantastisk fantasi og kreativitet, når man begynder at se det her på den måde, fordi så bliver man konstruktiv. Janus, jeg kunne godt tænke mig at spørge dig, hvad tror du egentlig den største udfordring for vores kirke er her i Roskilde? Og jeg tror, altså nogen i den alder kan godt se det som en udfordring, synes de, fordi det er jo dem, der hovedsageligt driver kirken i dag, at vi begynder at gå andre veje. Det tror jeg faktisk godt kan være en udfordring for kirken, at vi skal til at være mere åbne over for nogle andre ting. Ja, nu fortalte du her i formiddags, at du har været præst i over 20 år. Hvordan har du selv oplevet det her med mangfoldigheden i en kirke? Eller hvordan har du oplevet måske det modsatte? Den største udfordring og mest spændende oplevelse, jeg nogensinde har haft, det var til en dåb, hvor han var med. Hans hund var også med. Den gøede altid, når der var dåb.
Men det var så nogle af de gæster, han inviterede med. Det eneste, hun havde på, det var en netundertrøje. Og det var det eneste, hun havde på. Der var det meget svært at få folk til at holde fokus det rette sted. Jeg synes, det er et glimrende eksempel på ordet mangfoldighed og den her dårlige samvittighed, der hører med i den måde. Hvordan kommer vi væk fra det? Jeg kan jo bare vende spørgsmålet om og sige, jamen, hvad tror du egentlig, Gud siger, der er det bedste for dig? Lige deroppe. Ja. Så kan vi jo tage kameramanden. Gud tror, der er det bedste for dig? Hvad siger salen? Også der, hvor jeg ikke er produktiv. Er ikke fantastisk? Også der, hvor jeg ikke synes, jeg kan give noget, så går han sammen med mig på vejen. Selvom jeg er på vej hjem, selvom jeg er stoppet med min mission, med mit kald, så går han med mig på vej hjem. Selvom jeg er skuffet, så går han med mig. Fordi han ønsker at vise sin kærlighed. Han ønsker at vise, hvem han egentlig er, og der er en større plan.